Møder I, drenge? Sådan her. Ikke sådan der. Jo, sådan der. Jeg er virkelig Gustav-stil. Kom lidt tættere på hinanden. Nej. Jo. Sådan her. Okay, lad os høre. Hvad har I at sige, drenge? Vi har et penis at sige. Ja, hvad med dig? Jeg har en Muhammad Ali at sige. Cool. Okay, hvad så? Har I ikke mere at sige? Ali har et pik, der slikker på slik. Og hvad mere? Skulle det være sjovt, eller hvad? Ja, lille menneske. Er I kærester? Nej, Hvem er Gustav i forhold? nej. Det er for lækker til lov. Nej. Nej. Fuck you! Til mig? Oh. Var det til mig? Nej. Hold nu i hænder, drenge. Nej. I bør ikke være genert fra os. Jamen, det er ikke det, jeg sagde lige før. Hvad var det, I sagde? Slet ikke. Jeg kan så godt se jer. Nej. Jo. Nej. Kom nu. Hvad har I at sige, drenge? Nej. YouTube. Vi YouTube. elsker dig. Ikke? Præsenterer lov. Nej. Jeg vil lige prøve. Ej, Felix, det værd. Drenge, sådan bliver jeg så ikke kendt. Sig noget sjovt. Er I læber nu, eller hvad? Nej, er det røven? Vi skal have råd til kameraet. Nej. Hvad var det, I kaldte jeres penis? Paul Erik. Og hvad med dig? Ching Chang Show. Ching Chang Show. Hvad hedder din far? Paul Erik. Paul Erik? Okay, det vil så sige, at hans penis er din far, eller hvad? Ja. Ja. Og hans far hedder Ching Chang. Og det vil sige, at din pik er hans far? Ja. Okay. Har du et problem med det? Nej. Hvad er det? Hvad er det der? Det er en penis. En penis? Har du ikke nogen kondom til det? Det er simpelthen for dårligt. Jamen, jeg kan finde en i IKEA. Okay? Hej med dig, jeg har fødselsdag i dag, og min penis. Og hvorfor så ikke mig? Jeg er så glad for min penis. Jeg kommer hurtigt vidt omkring. Og så stiger med min penis. Det gør let som ikke ting. Nej, det er min kondom, der gør det. Ja. Nej. Hvor lang tid tager videoen egentlig? Det går ind på, hvor længe I kan være sjove, jo. Det kan jo ikke være sjov længere. Nej? Er I så kedelig? Jeg er født i Sarskin. Jeg er en kænguru. Nej, det er jeg kænguru, far. Men sagde du ikke, at du er en abe før? Jo, jeg er en ged også. Du er også en ged? Ja. Og hvad med dig? Din japanske abe, var det ikke det, du hed? Nej. Nej, hvad var du så? Tysk abe, ikke? Nej. Hvad så? Polsk. Nej. Grønlandsk? Nej. Koreansk? Nej. Jo, sydkoreansk. Nej. Hvad så? Nej. Hvad så? Nej. Du bliver altså ikke kendt. Nej. Ham der, han bliver kendt. Prøv at se, han stikker pind op i sin røv, og jeg ved ikke hvad. Pandaerne. Ulf Morgenthaler præsenterer pandaerne. Ja, da. Okay, nu er jeg så kedelig, drenge. Fucked up, jeg er